Vi har lyktes med rigtig mange initiativer inden for det ergonomiske arbejdsmiljø i Danmark. Flere og flere hjælpemidler bliver brugt. Vi får fjernet rigtig mange tunge løft. Så der har vi gjort et virkelig godt stykke arbejde. I tillæg har vi fået lyktes med rigtig mange initiativer i forhold til forebyggelse af smerte som fysisk træning. Derimod så ser vi, at bare flere og flere får ondt i kroppen og rapporterer at have smerte og ubehag i bevægeapparatet. Og det her kan vi forvente blive bare et endnu større problem, når vi får en ældrende befolkning, som skal stå længere tid på i arbejdet. I mange år har vi fokuseret rigtig meget på, hvad årsagerne til smerten er. Om det skyldes en og alene arbejde eller fritiden. Men det vi ved er, at smerte er et meget kompliceret fænomen, så det skyldes tit både det ene og det andet. For arbejdspladsene så er det jo vigtigt at finde løsninger, når en medarbejder har smerte. Og det er jo det, vi må arbejde på for at forbedre en forebyggelse, i stedet for at pege fingre på, om det skyldes det ene eller det andet. Vi er nødt til at hjælpe arbejdspladsene for at få nogle gode, systematiske tiltag til at forebygge og håndtere smerte. Medarbejderne er nødt til at vide, hvem skal de gå til, hvis de har problemer med kroppen. Lederne er nødt til at være klædt på, så de kan tage de dialogene med medarbejderne på en god og forsvarlig måde, og ledelsen er nødt til at sætte de rigtige ambitioner og visioner og politikker, så man kan få håndteret det her problem. Inden for stressforebyggelse har de nået meget længere end inden for forebyggelse af smerte. Der er de kommet med nogle mere klare bud på, hvordan kommunikerer man med hinanden, og hvordan fordeler man ansvar i forhold til stress. Det er nogle lignende form for tiltag, som er behov for inden for forebyggelse af smerte på arbejdspladsen.